I er bange for at dø. Jeg ved ikke, men jeg er bange for det. Det skulle helst ikke ske for tidligt, synes jeg. Jeg er født i 1977. Der var ikke nogen, der kunne se på mig, at jeg var handicappet. Lægerne sagde, at jeg var en tumling. Jeg havde jo vidst, at jeg var måske ikke så gammel. Jeg vil sige, at jeg ville være lykkelig, hvis jeg var bare 45. Så hvis jeg begynder igen her, så finder jeg lige den frem. Sådan. Jeg synes, det er svært at acceptere, at man ikke kan få en kæreste og vise dem som andre. Vi kigger på det bordel, vi skal ned på til sommer i Tyskland. Kan man savne med. Kan man praktisk pige os.